Men dengang ham der rigmanden ejede det, der var det mest af det jo spærret af. Og det var bare for folk, ikke skulle fare vildt. Der var kun så meget tilgængeligt, som man ikke kunne fare vildt. Den ammunitionsmagt, elevator her. Og her kan du huske, at vi var her engang, hvor vi kom igennem, så sprang det den her ud, og ikke ind i selve ammunitionsmagasinet. Det er ret brede, nogle gange er det jo så smalt, som man når, når vi kom igennem. Du kan se, at det bliver en snæver, så skal man ned der. Og se, så går den der i hele retningen. Sådan. Ja, og der har jeg ikke lyst til. Nej, det er heller ikke. Der er heller ikke noget at se. Nej. Men det er her, vi snakker om at sende en ged ind. Ah, og se, hvor vi kommer ud af. Ja. En ged med et hvidt kamer om halsen. Og se, det er der ikke. Ja, ja. Det er det, jeg synes, er spændende. Sikkert. Men det er det, der... Ja, det er jo så fra det der gamle håndværk, der er boet her. Ja, ja, det kan man se. Gået ved lige holdt fortet. Ja. I stedet skulle de jo også være, ikke? Ja, det er i hvert fald ham, der skal lage sidde. Ja, ja. Ja. Men der er jo ikke andet set nogen rum, hvor der er motion i. Så der er ingen rum, der skal stå åbent. Så har vi endnu en elevator. Ja, ja. Det ser nærmest ud, som om det er en taks. Sådan der. Og den her ser sgu meget intakt ud. Jeg tror faktisk, der har der været den der dør i her, hvor man kravlede over det her. Det har man så skåret af. Kan du se det? Det er skåret her. Jamen, det er jo lige meget opført alligevel. Det kan godt være, at man så kravlede over mørk på den anden. Ja, jamen det var det. Det var så også en hul kravlede. Ja, ja, det var der. Ja. Det var bare sådan en dæmme, eller hul i muren. Ja, det er så lavet om til en dør. Ja. Det er meget, de kunne få lov til. Og endnu en elevator. Ja, det kan godt tænkes. Ja, det ser sådan ud. Ja. Er der også en mage til? Nej, jeg tror, det støder sammen. Nej, for den er lukket i venstre side. Det er bare dem, de har været på alle vejen jo. Du ser det gamle her, hvor der var olielamper dengang. Ja. For der kom nogle gnist ind. Prøv at se, om det er opstået meget strøm, de har sat på, ikke? Ja. Alle de rør, der er. Ja, ja. Kan jeg huske rundt det, der skal sidde? Der er mange år, det der skilt. Jo. Lige for de første år, vi kommer. Der er et spørgsmål. Går nok bare videre hjemme, ikke? Man kan gå alle vejen jo.
Der er noget af det gamle der. Hvad det så menes med det? Ja, fire ned, ikke? Jo. Ja. Skak. Ja, ja. For ikke at få stjålet materialerne. Ja. Oh. Oh, her får vi hjulet inden. Tiden. Det er altid gået ind igen. Ja, ja, netop. Og så nu kommer vi der til, hvor vi de der døre der. Så der har vi noget ind, ja, ikke? Ja, jo, det mener jeg. Så der ikke ud der? Jo, det tror jeg. Ja. Det er der stor vandgård omkring. Ja, ja, men det gør man jo. Man går ind i en stor cirkel. Ja. Og så går man og kommer tilbage til udgangspunktet. Ja. Jeg kan godt huske, at vi så den der. Ja. Og så sagde jeg, at jeg stod den anden vej. Ja. Ja, ja. Det er jo tro stort til fort. Ja, det er kæmpe stort. Man kan altså stå, hvorfor nogen kan dreje biler her, ikke? Jo, jo. Nu tror jeg, vi kommer ind til vaskerummet igen.